Kender I det, når man har glemt sin husnøgler i sin hus, og man skal åbne hoveddøren med sin nøgler, og man lukker hoveddøren, og hoveddøren er låst, og man har ikke rigtig andre muligheder, og Palle er i en anden side af øen på Lolland, og det er klokken over 10 om aftenen, og det er mørkt, grå mørkt, typisk dansk vintervejr. Der er masser af tåge og vådt og koldt. Hvad skal man lave så? Jeg hedder Sharon. Palle og jeg investerer i ejendom. Vi ejer 17 huse. I den her video, så vil jeg snakke lidt om nøglesystem. Det har været et lidt problem i forhold til, når man har så mange huse, og så nogle gange er huse, som har lidt renoveringsprojekter, og så har man bare mange nøgler, og de ligner hinanden, og man kan ikke genkende dem. Så vi er i gang med at prøve at finde ud af som noget nøgleringer. Det er en anden kunde faktisk en anden dag, som Palle var ude og tomografere deres hus. Og han arbejder, eller han har en som lidt samarbejde med Westercamp nede på Lolland. Og han laver noget som meget fint, like handmade nøgleringer. Og så vil vi gerne bestille noget husnøgleringer, som der er hus på, og der er nummer 1, 2, 3, 4. Så kan man godt have lidt styr på, hvad er det for en nøgler, og hvad er det for en hus. Det er utrolig meget stille faktisk på gaden herude. Det gjorde mig lidt helt bange, fordi der er ikke rigtig nogen på gaden. Tilbage til nøglesystemet. En anden ting er som det der nøgler i mit hus, eller vores hus, vi bor i. Det er som en gammel system, og det skal man nok have skiftet ud med, når man kan låse med det sammen fra udenfor, og man drejer den indvendigt, fordi der er også nogle regler i forhold til, hvis der er nøgler på begge sider, så er det faktisk i forhold til branden. Hvis man kan ikke komme ud af huset, og der er brand, og man kan ikke rigtig finde nøgler, så kan man ikke rigtig komme ud af huset, hvis hoveddøren er låst. Så det er også en anden ting, er faktisk, vi går meget op i, når vi leger huset ude. Så vi har en låsesmed, som vi samarbejder, og han prøver at skifte nøgler for os. Så det var bare en lang projekt i forhold til vores egen hus. Det er en, jeg vil nok sige, en uhyggelig oplevelse, men sådan er det. Nå. Jeg vil prøve at ringe til Palle og prøve at finde ud af, hvis han er på vej hjem. Så kan jeg komme i varme. Ellers, hvad synes I om video? Kommentar er altid velkommen, og hvis I kan lide video og synes det er sundt, og så giv video en like, og det giver meget, meget for mig i forhold til at lave en video. Ellers er det for mig i den her video. Vi ses.